Altså, vi har jo haft mange lange snakke på telefon omkring Matador. Du fortalte mig jo noget meget interessant, og det var, at du ser jo Korsbæk som Aarhus. Ja, altså det er jo sådan, at jeg er vokset op i Aarhus, og nu har vi snakket lidt om min angst, men hvor kommer min angst egentlig fra, har jeg altid tænkt. Og det fandt jeg så ud af, efter jeg var flyttet til København, og så tilbage til Aarhus igen. Fordi i København havde jeg sjovt nok ikke angst. Og jeg føler lidt, at jeg følte mig som et fængsel. Altså, hvad vil folk tænke om mig, den måde, jeg går på? Hvad er det, jeg siger i bussen? Og hvordan bliver vores familie repræsenteret? Så for at være helt ærlig, så har jeg ikke følt, at jeg kan være mig selv i Aarhus. Fordi vores community, den er så lille, især den afghanske community derhenne. Den er så lille, at alle kender alle. Og du ved, hvert skridt, ligesom modes, bliver opdaget. Og det er ikke for at diss Aarhus. Aarhus er virkelig et godt. Ja, vi elsker dig, Aarhus. Ja, vi elsker Aarhus. Shout out til Aarhusianerne. Altså, jeg elsker Aarhus. Men ja, det er Korsbæk. Ja. Alle kender alle. Ja.